Kan I ikke lige smutte ned i kælderen og hente de der bøger, vi snakkede om sidste gang? Jo. Kælderen. Ja. Skal vi virkelig derned? Kom nu, der sker ikke noget. Vi skal nok gå. Der er helt mørkt. Så er der noget, der hedder lys. Hvad nu hvis? Ej, det ser da meget hyggeligt ud. Der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Jamen, Kom nu bare. så er glad for, at du skal alene med det. Kom så. Ej. Det her, det er så kristen. Det er godt nok kedeligt, det er på 3. klasse. Seriøst. Vi skal over til matematik. Staveværksted. Ej, jeg tror Det er dansk. Hvad for en bog? Det er hen i historien. 6. På 6. klasse. Der er bogmærke i. Ej. Det handler om en pige, der er død for cirka 3.000 år siden. Wow. Ej. Hun blev hængt af sin mand. Ej. Og hun fik aldrig hævn. Og det siges, hun stadig lever. Hvad? Ej. Scene 14, optagelser 2, værsgo. Scene 14, optagelser 2, værsgo. Og kan I ikke lige smutte ned og hente de der matematikbøger i kælderen? Scene 9, optagelser 3. Så godt. Scene 10, optagelser 3, værsgo. 10, optagelse 5, værsgo. Hvad er det for en bog? Det er jo ikke nogen bog! Hvad? Nej, det er ikke nogen bog. Hvorfor er det ikke Det nogen er jo bog? faktisk en bog. Ja! Ej! Scene 10, optagelse 4, værsgo. Hvad fanden er det? Slap nu af. Beklager! Så kom der for os. Jeg skulle altså huske. Ej. Og hun fik aldrig hævn. Og det siges, hun stadig lever. Scene 13, optagelse 1, værsgo. Scene 14, optagelse 5, værsgo. Kan I ikke lige gå ned og hente de der matematikbøger i kælderen?